Kønbyhuse ligner ved første øjekast en hver anden by på landet. Der er marker og små, velholdte huse. Men skindet bedrager. Her har vi så en af ingeniørboligerne, eller i hvert fald driftsmesterboligerne fra før i tiden. Det er på 200 kvadratmeter, og det har vi lige solgt. Og jeg mener, prisen var omkring 285.000, og så ligger den på 7.000 kroner i husleje om måneden. Cirka. Og de er glade, dem der er flyttet ind. Grunden til de meget fornuftige priser ligger her. Elkraftværket Kønbyværket ligger i udkanten af byen ved bredden af Isefjorden. Hvordan det naboskab har udløst de billige boliger, det vender vi tilbage til. Men landsbyen med de 156 huse blev bygget i 40'erne og 50'erne som arbejderboliger til personalet på værket. Er I hjemme? Goddag, goddag. Vi har besøg. Ja, det er meget hyggeligt. Birgit og Arne flyttede hertil i 1970, da han fik job som maskinmester. Som alle andre ansatte fik han og Birgit tilbudt et hus. Så lejede vi så en bil og kørte op og kiggede på det, og det var så midt i marts måned der, og det var snesjarp og gråvejr, og det var simpelthen ikke særlig tiltalende, synes jeg ikke. Men da jeg så kom herop, fandt jeg jo hurtigt ud af, at det var slet ikke så langt væk, fordi posten kom jo ret hurtigt også, og det var en god købmand, man kunne få alt dernede. Jeg vidste ikke engang, vi ville blive altså noget i starten, vel? Men det var der slet ikke noget tvivl om senere. Dengang havde byen egen købmand og bager. Der var danseskole og en aktiv tennisklub. Alt sammen for elværkets medarbejdere og deres familier. Men senere blev der færre og færre ansatte på værket, og nye beboere med job andre steder fik lov at leje husene. Også Karsten og Karen Lis Troshøj, de flyttede ind for 10 år siden i 100 kvadratmeter hus til 2.800 kroner om måneden. Vi har kørt post herude, og så blev jeg skrevet op. Og det gjorde så, at lige pludselig en dag, så var den der. Men så for 3 år siden kom overraskelsen. Elselskabet E2, der ejer Kønbyværket, måtte efter en lovændring ikke længere drive udlejningsvirksomhed. Alle husene blev sat til salg, og de skulle sælges samlet. Nå, så bliver der arbejde. For at undgå, at en fremmed investor købte byen og måske satte huslejerne drastisk i vejret, besluttede beboerne at købe deres by som andelsboligforening. Det er pragtfuldt. Det har vi jo ventet på i mange, mange år. Det har vi. I februar 2001 blev husene købt med veje, kloakker, tennisbaner og det hele. Samlet pris 95 millioner kroner. Umiddelbart lyder det måske af mange penge, men faktisk var det en rigtig god forretning. Ja, jeg tør næsten ikke at sige det. Vi fik det for 32.000, når alt var blevet taget væk. Vores vedligeholdelseskonto og deslignende. Og vores andelsværdi, den steg i natten over, fra vi lavede den stiftende generalforsamling, til i dag til 147.000. Ja, det var sådan, alle de fik guld i øjnene, da de fik at vide, at de kunne købe et hus og blive husejere selvstændige og sådan noget. Og så tager fanden ved det. Det er også blevet sådan, at de er meget pænt vedligeholdt alle sammen. Som andelshavere fik beboerne fod under eget bord, og de fik også penge på lommen. Til gengæld fik de i fællesskab nu ansvaret for at vedligeholde hele byen. I 2 år er det gået godt, uden uforudsete kæmpeudgifter. Så nye familier kan stadig få et billigt hus her. Michael og Teresa flyttede ind for 2 dage siden. De kom fra en lejlighed i Allerød og til et hus med have her, og har fået flere penge til rådighed. Vi har råd til det, og det vil sige, at hvis en af os bliver arbejdsløse, så kan vi også blive boende. Der er mindst 3 kvarters rask kørsel til København, men har skov og strand, et tæt naboskab, og så har kollektivet også andre fordele. Et nyt bredbåndsnet vil snart skaffe billig telefon, internet og 10 nye tv-kanaler til alle. Vi har løftet det hele samlet, og det gør jo så, at vi kan gå ud og få nogle gode tilbud hjem på de forskellige ting. Og så er vi mange om at dele det. Ja.